jeg var et lille uskyldigt barn, så elskede jeg at sidde på min mors skød og høre hende læse eventyr for mig. For eksempel Kejserens nye klæder, som jo fortæller os, at vi ikke altid skal følge med flertallet. Det er ikke altid, flertallet har ret i alt. Vi skal tro på, hvad vi selv ser, hvad vi selv hører, hvad vi selv oplever. Og det skal vi være modige nok til at holde fast i. Så betalte han de falske vævere 10 store kister med guld, for at de skulle væve ham magiske klæder.